Carlsberg Camping har et dejligt stort svømmebassin med glidebane. Der er 33 kvadratmeter solfanger, som holder temperaturen på de 20 til 28 grader, har vi haft den op på. Over hjørnet er der en boblezone, og så har vi her en dejlig stor børnepool. Der er god plads omkring. Man kan tage madpakke med og sidde i skyggen. Og så koster det en 20'er en gang om dagen at komme ind i vores svømmeland. Og dertil er der også adgang ind til vores indendørs aktivitetsrum, som vi går over og kigger på nu.